Den er det. Ej, pas på bordet. Ej, de er klamme. De ser da meget normalt ud. Hvad er det for noget her? Der skal flere på, Chris. Jeg kan ikke... Hvorfor kan jeg ikke? Masser af lort. Ej, hvor det lugter græs. Helt sygt lugter græs. Ej, det er allerede kvældt. Tjek det. Hvis det bliver dernede, så er det ikke ret. Kommer de? Jeg får prøve på at kamuflere smagen, hva'? Ja. Overhovedet ikke. Det er det samme, jeg spiser på Kippers. Jeg skal lige få evigt inden det ligger over busken. Kan jeg så lige den fod? Nej, jeg ved sgu da ikke. Det lugter grim. Synes du ikke, at det lugter grim? Det er så fandme ikke. Jeg tror, det er fordel at komme med papir i næsen. Er det klart? Jeg er bange for den her, den sådan her også. Jeg er rigtig skæv. Kan man benzin af? Det smager varmt. Det smager kræft. Oj! Oj! Nej, det er bare... Det er munden, mand! Jeg kan godt se det. Det smager værre, det lugter. Det er det, der er positivt. Ej, det hænger bare en... Hey, vi skal spise op, dreng. Prøv at give for plads. Man skal smage 10 gange, så begynder man at lide tingene. Det synes jeg er tarveligt nu, når svenskerne har købt det.